Jeg vil gerne fortælle lidt om PID-regulatorer. PID-regulatorer er et ret vigtigt begreb inden for det, vi kalder for reguleringsteknik. PID-regulatorer bruger vi til at styre processer, styre procesværdier. Det kan være en hastighed på et eller andet. Det kan være et flow igennem et rør af en gas eller en væske. Det kan være en robotarms vinkel eller positionering. For ligesom at illustrere, hvad det her handler om og hvordan det virker, så har jeg tegnet en lille robot, som vi vil tage udgangspunkt i. Robotten her, den glider på sådan en linjeføring af en eller anden afart. Jeg har tegnet en tandstang med et lille tandhjul på, og så leger vi, at den har en lille servomotor, som vi driver vores robot med. Vi leger nu, at vi starter i en eller anden position x0, men vi vil virkelig gerne hen til vores XSP, vores sætpunkt. Okay, jamen, hvordan kommer vi derhen, og hvordan kommer vi sikkert derhen og stabilt derhen? Jo, vi bruger en PID-regulator. Men før vi kan gå ind i de her begreber, så lad os lige definere det, vi mener med fejl. Jo, fejlen er forskellen på vores ønskede position, sætpunktet, og så vores aktuelle position, procesværdi. Sætpunktet minus procesværdi, det må være fejlen. Fedt. Det er faktisk den her parameter, vi bruger til at styre bevægelsen af vores robot. Okay, fedt. Inden jeg går ind i de tre led og går i detaljer med det, så vil jeg lige skitsere processen med det her blokdiagram. Her får vi et sætpunkt ind, det vil sige, at vi har en computer eller en operatør, som siger, jamen vi vil gerne have flyttet vores robot hen til vores ønskede position. Så vores ønskede position kommer her. Ud af processen, ud af systemet, så får vi hele tiden en procesværdi. Ud af systemet får vi hele tiden at vide, hvor er vi henne. Og så tager vi den her procesværdi, og så trækker vi den fra det ønskede sætpunkt. Der mangler der ting der. Og så trækker vi den fra sætpunktet, og så får vi jo fejlen. Det vil sige, det der kommer igennem den her del af sløjfen, jamen det er fejlen. Og den fejl, den bruger vi så i P, I og D-ledene. Vi kalder dem for led, fordi vi lægger dem sammen herover, og så bliver det vores signal, vores styresignal til processen. Og i det her tilfælde vil det så være servomotoren på vores robot, ikke? Okay. Lad os prøve at kigge på de enkelte blokke her, eller de enkelte led. Lad os starte med proportionalled. Proportionalled er en størrelse, hvor vi tager den fejl, vi hele tiden måler på, som vi hele tiden får et feedback i vores styresløjfe her. Den tager vi af gange med en eller anden parameter. Den her parameter KP, det er noget, vi justerer. Det er noget, vi selv styrer størrelsen af. Og det er en del af det, der er øvelsen, når man har med sådan en PID-regulator at gøre. Det er, at man skal prøve at finde de rigtige værdier for henholdsvis KP, KI og KD. Så proportionalledet er en størrelse, der er proportional med fejlen. Derfor proportionallet. Det er faktisk det er sammenligneligt med en fjeder. Fordi det er sådan med en fjeder, at jo mere du forskyder den, jo større er fjederkraften. Og den her kraft, hvormed det her signal styrer vores proces, jamen den er proportional med, hvor langt væk vi er fra sætpunktet, altså hvor stor er vores fejl. Okay. Så lad os prøve at se på, hvad sker der, når vi skruer op og ned for den her fyr her, KP. Jo. Jeg har prøvet at tegne et chart her, eller et diagram for
vores P-regulator. Det vil sige, nu leger vi, at vi ser bort fra den her. De her, de er ikke i spil endnu. Vi har kun en P-regulator nu. Og så prøv at se på, okay, hvis vi har en meget, meget stor KP, det vil sige, at vi skruer voldsomt op for den her størrelse. Det vil sige, at vores fjederkraft er enormt stor. Jo, så sker der det, at vi tager en relativt stor fejl, ganger vi den med et relativt stor konstant her, vores KP, og så kan der ske det, at vi får hævet så voldsomt i vores robot med vores servomotor, at massen af robotten har så meget kinetisk energi nu, at, det vil sige hastighed, at vi skyder hen over vores mål, vores sætpunkt. Og det har jeg prøvet at tegne her med den blå kurve her. Der får vi en værdi, der simpelthen skyder over vores sætpunkt. Og faktisk så skyder den langt over sætpunktet, så langt, således at fejlen på den anden side af vores sætpunkt blev større end udgangspunktet. Og så sker der det, at den med den samme store fjederkraft trækker robotten tilbage i modsat retning. Men i og med, at fejlen blev større på den anden side, jamen så trækker den med endnu større hastighed, eller endnu større acceleration, robotten over i den anden side. Og så bliver fejlen større og større. Vi får altså en større og større amplitude på fejlen, og vi har et ustabilt system. Det vil sige, at vi svinger frem og tilbage hen over sætpunktet, og det bliver mere og mere voldsomme bevægelser. Det er ustabilt. Det er vi aldrig nogensinde interesseret i at have. Det giver lidt sig selv. Det er i hvert fald ikke en styring mod et bestemt sætpunkt. Det er nærmest det modsatte. Ikke? Så det er vi aldrig interesseret i. Vi kan så gøre det, at vi lige skruer lidt ned for KP. Og det er jo en god idé, når det her gør sig gældende, og når vi har et ustabilt system. Ikke? Det samme kan så stadigvæk gøre sig gældende, for eksempel med den grønne kurve her. Fordi vi kan stadigvæk have så meget bevægelsesenergi, at vi svinger et godt stykke hen over sætpunktet. Det vil sige, at vores robot styrer stadigvæk hen over sætpunktet. I nogle tilfælde, så kan vi leve med det. Så er det acceptabelt for nogle systemer. For andre systemer, så er det katastrofalt, at vi kommer hen over sætpunktet. Der skal vi liste os hen til sætpunktet. Så vi kan gøre det, at vi skruer endnu mere ned for vores KP. Okay. Jamen det er jo så det røde tilfælde her. Men hvad sker der nu her? Jo, der sker det, at vi får det, vi kalder for en steady state error. Og hvorfor gør vi det? Jo, det er igen faktisk noget, der har med det fysiske system at gøre. Men i det her tilfælde, så er det fordi, at når vi bevæger os hen mod sætpunktet, så bliver fejlen jo mindre. Det er jo definitionen af fejlen. Men når vi så samtidig har valgt en tilstrækkelig lille KP, fordi vi vil have en rolig bevægelse op til sætpunktet, jamen så får vi måske i sidste ende så lille et styresignal gennem P-ledet, at den friktion, der altid vil være i sådan et system her, den vil ikke være nok til at få trukket os helt i mål. Man kan sammenligne det lidt med en fjeder igen, hvor vi sammenligner fjederne og siger, jamen vores S og P, det er længden på den uudstrakte fjeder. Hvis vi så strækker fjederen ud til X og slipper fjederen, jamen så vil fjederen på et eller andet tidspunkt nå X og P, fordi det er vores uudstrakte fjeder. Men lad os nu forestille os, at vi sætter en eller anden masse på fjederen. Så kan fjederen måske godt trække massen tilbage til tæt på sætpunktet. Men fordi vi på et eller andet tidspunkt får fordi vi har en statisk eller en dynamisk friktion på den her masse, jamen så vil fjederen ikke have nok kræfter til at trække massen tilbage til sit eget uudstrakte niveau, eller sin egen uudstrakte længde. Så det er lidt det samme princip, der gør sig gældende her. At vi ender med ikke at have kræfter nok til at få trukket robotten helt på plads, fordi at det er et proportionalt led. Og der er altid en friktion i sådan et system der.
Så vi har altså nu et andet problem, når vi vil have en forsigtig rejse, eller en stabil rejse uden oversving op imod vores sætpunkt. Så vi gør det, at vi introducerer integralledet. Fordi integralledet har den fede feature, at vi tager fejlen, og så integrerer vi den med tiden. Det vil sige, størrelsen på fejlen integrerer vi hen over tid. Det betyder så, hvis vi kigger på den røde kurve her, det røde forløb, så vil fejlen, grafen på fejlen selv, den vil så sådan her ud. Fejlen bliver mindre og mindre og mindre og mindre og mindre. Men så stagnerer fejlen. Størrelsen på fejlen stagnerer. Jamen hvad vil det så sige, hvis vi integrerer fejlen med hensyn til tid? Jamen det vil sige, at vi får en stor værdi her. Og når fejlen så stopper med at blive mindre, altså når den ligesom er stagneret i et eller andet niveau, jamen så vil vores integrale af fejlen, den vil blive ved med at stige med tiden. Det vil sige, at vi med tiden får et større og større signal, så længe der er en fejl. Og det gør jo så, at vi til sidst kan overvinde den sidste del af friktionen, fordi vi stadigvæk har et lille bidrag her, og det her bidrag, det vokser, indtil det er tilstrækkeligt stort til at eliminere fejlen. Så det er det smarte ved et integralled. Det skal så lige siges, at hvis vi vælger en eller anden kopé, og vi synes, det fungerer godt med den kopé, vi har ikke noget oversving, så kan der nogle gange ske det, at når vi introducerer i-ledet, så får vi igen et oversving, når vi introducerer det i-led. Så nogle gange kan det være, at vi skal skrue igen ned for vores kopé. Okay. Men der er en anden måde at eliminere det her oversving på, i stedet for bare at skrue ned for værdierne, fordi vi skal også have en effektiv eksekvering af den her bevægelse. Jo, vi er jo interesseret i at dæmpe hastigheden, når vi nærmer os sætpunktet. Fordi det er jo hastigheden på systemet, der gør, at vi svinger over. Hvad kan vi gøre der? Jo, der er det, vi introducerer differentialledet. Fordi differentialledet tager hastigheden, hvormed E ændrer sig. Altså differentialkvotienten af E med hensyn til tid. Den bruger vi i differentialledet. Og hvordan bruger vi det? Jo, lad os prøve at kigge på, hvordan den her størrelse ser ud, når vi bevæger os hen mod sætpunktet. Lad os tage udgangspunkt i den her graf, fordi vi har jo lige lavet en graf for fejlen her. Og vi kan se til at starte med, til tiden 0, så har vi ikke nogen ændring på fejlen, fordi det er instantane øjeblik, hvor vi starter. Okay. Men nu begynder vi at bevæge os hen imod sætpunktet. Det vil sige, at fejlen bliver mindre og mindre og mindre og mindre og mindre og mindre og mindre. Og det, der er vigtigt at se her, det er, jamen, kurven for fejlen, dens hældningstangent er jo negativ. Den peger jo nedad. Fordi fejlen bliver mindre og mindre. Det vil sige, at når vi bevæger os hen imod sætpunktet, så bliver den her størrelse negativ. Fordi hældningstangenten for fejlkurven peger nedad, den er negativ. Jo hurtigere vi bevæger os hen mod sætpunktet, jo mere negativ bliver differentialkvotienten. Så jo større hastighed, jo større negativt et led får vi bidrag til i den samlede sum. Og det gør så, at hvis vi har en meget, meget høj hastighed hen imod sætpunktet, så bliver det her bidrag langsomt mindre, fordi det er proportionalt med fejlen. Men det her led, det vil dæmpe bevægelsen hen imod sætpunktet, proportionalt med dens hastighed. Det er jo perfekt. Så kan vi undgå oversving på den måde ved at introducere D-ledet. Så nu har vi ligesom sådan en idé om, hvad laver P-ledet. Men P-ledet er bare den der fjederkraft, der trækker vores robot i mål. I-ledet er det sidste, der får justeret robotten ind på plads. Og D-ledet, det er det, der lige siger, rolig,
vi nå målet nu. Vi skal nok nå mål. Vi når frem til sætpunktet, men det skal være på en kontrolleret måde. Faktisk så kan man lave en analogi her til det her system, som giver sådan måske en mere intuitiv fornemmelse af, hvad det er, der foregår. Og man kan se det som en fjeder, som vi snakkede om før. Det er vores P. Så har vi en justeringsmekanisme. Det er vores I. Og så har vi en dæmper. Det er vores D. Og det her, det er vores proces. Det siger noget om dynamikken for vores proces. Så vi kan forestille os, at fjederkraften og hvor meget vi skal justere og dæmpningen, det afhænger af massen i det her analoge tilfælde. Lad os så prøve at se, at vi trækker den her masse ned, og vi vil gerne have justeret. Vi vil gerne nå sætpunktet, og sætpunktet er i den her analogi den uudstrakte fjederslængde. Sammenlagt med alle de her upåvirkede led. Og det der så sker, det er, når vi slipper massen, så vil fjederen jo trække massen opad. Men fordi massen udstrækker fjederen en lille smule, jamen så så er fjederen en lille smule mere udstrakt. Vi er altså ikke nået helt i mål, jamen så skruer vi bare på vores i-led. Vi skruer på i'et, sådan så vi trækker massen op i den højde, som vi egentlig ville have haft med fjederen alene. Men for at det ikke skal gå for voldsomt, og ikke skal stå og svinge, jamen så lægger vi en dæmper til systemet. Det er måske en analogi, der kan bruges til ligesom at intuitivt forstå, hvad de forskellige led gør. I praksis så er det sådan, at man skal, hele øvelsen går ud på, at man skal finde de her størrelser. Man skal prøve at tune sig ind på de rigtige størrelser af KP, KI og KD. Og de har jo en påvirkning på hinanden også, så det er sådan de bidrager alle sammen til noget i systemet. Ligesom jeg sagde før, at KP kan du vælge tilstrækkeligt lille, så du får en rolig bevægelse. Men hvis du så introducerer en KI, der er tilstrækkeligt stor, så kan du igen få nogle overslag osv. Så det er en justeringsøvelse. I dag så har man nogle automatiske tuningprogrammer, som kan gå ind og prøve at finde værdierne, sådan så at systemet kører præcist. Men ofte så skal der faktisk nogle erfarne mennesker til at gå ind og fintune det stadigvæk. Men det er en meget meget vigtig størrelse i reguleringsteknik, og det er vigtigt at forstå, hvad der bor inde i den her PID-regulator. Så det var en hurtig gennemgang.